Mor og far skal i dag kæmpe mod hinanden for at se, hvem der kan vinde flest penge. Der er 4.000 kroner på spil i den her video her. Men der er et twist i den her video, fordi vinderen, der vinder allerflest penge, vil modtage taberens penge til sidst. Så det vil sige, at taberen får ingenting, vinderen får alt. Nu skal vi op og fortælle mor og far videoidéen. Så, mor, hvad laver du? Jeg printer. Nu har I jo de sidste 20 år sørget for, at jeg har haft husly og mad og... Nu er du til at betale husleje. Yes! Nej, nej, nej. Yes! Nej, nej, ikke det. Så for at vi kan være kvitt, så har jeg en video, og det er, at I kan vende nogle penge i dag. Det lyder da godt. I får nemlig mit dankort. Nej! Det var da lækkert, Max. Ja. Det eneste, jeg skal gøre, det er klare nogle udfordringer, og så vender I nogle penge. Ikke ringe. Nogle rigtig nemme udfordringer. Ja. Det er nemme udfordringer, så. Det er det garanteret ikke. Det tænker jeg heller ikke, det er. Der er 4.000 kroner på spil. Og... Hold da op, Max, du giver gas. Der er en twist. Vi skal kæmpe mod hinanden. Vinderen, der vinder flest penge, får taberens. Ja. Det har du ikke fortrudt, det der, Max. Så er vi kvit. Ikke? Nej. For alt. Nej, det... Det vil jeg tage. Vi skal videre til første runde nu. Nu har jeg jo bedt jer om, at I skal gå i noget udendørs tøj. Det har jeg gjort. I den allerførste her, så får I et kort. Der har jeg sat et kryds, hvor jeg har været nede og gravet 500 kroner ned. Nu graver jeg noget ned. Så. Det gætter de aldrig. Held og lykke til mor og far. Jeres mål er at finde den inden for 10 minutter og læse op, hvad der er i den pose, jeg har. Derfor så får I selvfølgelig nogle hjælpemidler. Tada! Ja. En metaldetektor. Er det rigtig jern, du har på, far? Okay, 10 minutter starter nu! Se, jeg står på marken. Jeg kan ikke løbe, jeg har dårlig tæn, så det må lige... Betyder det, der er noget? Hvor langt er det gravet ned i mig? Ikke særlig langt. Er det, der er en regnorm? Yeah! Læs, hvad der står. Skal jeg læse, hvad der står? Ja! Hurra! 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 Mor, hun gjorde det på 2 minutter og 49 sekunder. Du skal gøre det hurtigere end hende. Nå. Så Jeg prøver ikke at lade med. Jeg kan jo godt se, hvor vi er henne. Så tager vi bare her igen. Okay. Nu! Sker der ingenting her? 2 minutter. Ah, den siger jo ingenting. Jeg er ved at finde en anden buskant sted på. Der! Du har 1 minut. Blå, sort. Blås. Nej, den anden side. 63, 500. Nej, hvad er du fundet? Hurra! Ja, du har officielt slået mor. Hvordan gik det? Jeg vandt. Nej. Jeg ved bare, jeg kan bare noget. Nu skal I høre noget rigtig sjovt. Jeg har lavet skjult kamera på begge to. Nå, i den her, der spørger jeg far, om vi skal give dig en faldskærmsudstyr. Ja, det, der kigger der ellers rundt. Der synes jeg ikke, jeg kunne se, at der var nogle skjult kamera nu. Det er fordi, ja, man bliver bedre. Det er fordi, at mor, jeg vil gerne give hende det på søndag, din fødselsdag. Så, hvad svarer far? 1. Det gør hun ikke. Jeg gjorde heller ikke det. Og så klør han sig selv i numsen. Klør jeg mig selv i numsen også? Ellers svarer han 2. Niks, Max, er du fuldstændig skudt i hovedet. Ryster på hovedet og siger, det er en prank. 4. Nej, nej, nej. Du ved, hvordan jeg har det med det. Det er 1 eller 4. Jeg tror, det er 1. Det gør hun ikke. Jeg gjorde heller ikke det. Klør sig selv i numsen. Ja. Det gør hun ikke det. Jeg gjorde heller ikke det. Yeah! Far, så er det jo dig til at gætte, hvad mor hun har sagt. Har du også gjort det, når jeg følte samme vide? Nej. I den her, der har jeg spurgt mor, om vi ikke skal rise din Mercedes. Rise min Mercedes? Til prank. Jeg tænkte, kunne det ikke være mega sjovt og... Chris fars bil også. Mm. Og så laver vi det ud af det. Jo. Så betaler jeg for det. Ej, du er rigtig rigtig. Ja. Hvad siger mor nu? Er du fuldstændig gakkelak? 2. Dårlig idé. Han er mere glad for den bil end mig. 3. Så har du også bare betalt igen. 4. Ej, det gør du ikke. Det må du ikke. Opdager kamera. Det er 2'eren. 2'eren. Dårlig idé. Han er mere glad for den bil end mig. Det kunne jeg godt have sagt, ja. Ja, lad os høre. Ej, det går ikke. Ej, det må du ikke. Ej, nej, nej. Det rigtige svar var, ej, det gør du ikke, det må du ikke op der. Nej. Kik, kik. Hvem er du så 250? Har jeg vundet 500?
Så for at få det på det rene, der er 8 runder, 500 kroner hver, lige meget hvad, så mister jeg pengene. Og nu tabte jeg, så nu har hun 500 kroner. Og du har 0. Ja tak, det har jeg godt klar over. Nå. Jeg henter lige noget, så kan I lige stå og snakke om, hvad I tror, det er, der skal ske nu. Jeg håber, det er noget med, vi skal synge en sang. Synge en sang? Ja. Ej, det håber jeg godt nok. Eller rime. Ah, okay. Stå på hænder oven på den der, måske. Hvis du gør det, så får du 10.000 af mig. Det tror du lige, hva'? Kan I se, hvad jeg har her? Det er bare vand, jo. Det er en kæmpe skål med vand. Det her, det er personligt en af dem, jeg har glædet mig ganske meget til, faktisk. Den er faktisk relativt nem, men det kræver noget mod. Mod? Det her, det er en balje med, fyldt med iskoldt vand. Det er mest koldt, jeg kunne finde. Og nu skal I høre her. En af jer skal hælde ud over jer selv. Jeg gør det. Nej, du gør det ikke. Jo, jeg gør det. Okay, vent lige. Hvad? Du kan da ikke bare... Du kan da ikke bare sige, at jeg gør det. Hvis jeg nu gør det over for mor, får jeg så 500. Lad mig nu tale færdigt. Gider ingen af jer gøre det, så mister I begge 2.000 kroner for jeres kold. Hvad? Jamen, jeg har da ikke rigtig begge at gøre det. What? Nå, jamen, det er lige meget. Jeg gør det. Det galt, jeg gør mig komme først. Jo, det gjorde det. Nå, men mor... Du har stadig chancen for at vinde 250 kroner. Jeg er ikke mine 500 kroner. Nej, hvorfor det? Så du kan enten vælge at gøre det her for 250 kroner, eller lad være med at gøre det, og far han får løbet på sejren. Så vil jeg gerne gøre det. Nej, du vinder ikke. Jeg lige står og står der lige og står der helt over hovedet, mand. Hvis I siger, at jeg kun har fået 250 kroner for det her. Jeg havde da ikke rigtigt, hvad de begge ville. Det tæller ikke, det der. Nej, jo, det gør. Jeg blev to kun hovedet, jeg tog hele kroppen. Ja, så gør jeg det igen. Nej. Nej. Nu skal I høre herude det rigtig gode vejr. Hvad er det, der ligger lige der? Det er et billede af mig. Det er et billede af dig, mor. Det billede der, det markerer 500 kroner. I skal nu hoppe ind i min bil. Ej. Med bind for øjnene, bare rolig jer selv på siden af, skal I nu dyst mod hinanden for at prøve at komme så tæt på den her som muligt. Uden at overskride den. Ej. Bilen vil blive parkeret 10 meter væk. Og den der kommer ikke tættest på. Oh my god. Far, er du forstået? Hvis du holder der, og du holder her, så kommer I forbi den. Ja. Tøj, tøj. Det er snyd, fordi du er sådan en, der kører meget bil. Hvad er det med det, jeg gør? Du har kæmpe forspring. Jeg kører ikke med vind på øjnene. Kæmpe forspring. Ja. Det er du også. Du er en kvinde, du kører altid med vind på øjnene. Du er også en kæmpe forspring. Hvem vil starte? Mig. Nej. Mig, jeg kører nu ned, Max. Det er derfor, jeg sidder her. Fatter nada. Det er det mest klam, jeg nogensinde har oplevet, det her. Hej, har jeg bremset? Ja. Mor, hvad skulle jeg tage dit bind af? Nej, det er da okay. 4 meter. Tilbage, så lad mig komme til. Nu passer du på min bil. Skal jeg lave julespil hele vejen, eller hvad? Wow, slap lige af. Der holder vi. Du må gerne tage dit bind af. Hvad sker der, mand? Du kørte mig over! Ja, det var da med vilje, mand. Det var 500 kroner til mor og 0 til far. Lad os komme videre. Velkommen til Hvem vil være millionær? Det vil jeg gerne. Du får 3 spørgsmål, der er et spørgsmål af 150 kroner bare. Okay, 450 kroner. Hvilken af disse Disney-film havde først verdenspremiere? A. Peter Pan. B. Lady og Vagabunden. C. Bambi. D. Azapod. A. Peter Pan. Ja. Jeg tænker på Bambi. Det er sgu også rigtigt. Er det? Ja. Forkert. Nej! Jeg håber, at far han gør det rigtigt. Det gjorde han. Hvilket af disse ugeblade er ældst? A. Alt for damerne. B. Billedbladet. C. Hjemmet. D. Anders And. Anders And. Ja, Anders And. Det er forkert. Nå. Det er også forkert. Var det Hjemmet? Det er Hjemmet. Nå. Nej. Hvilken af disse 1980'er film havde først premiere? A. Crocodile Dundee. B. Bossen og Bumsen. C. Dødbringende våben. D. Tilbage til fremtiden. Tilbage til fremtiden. Bossen, bumsen. Ej, er du sikker på det? Du er ikke en skid. Ej, hvad så? Det gik ikke ret godt. Hvem får mine penge? Vi skal teste jeres krop nu. Krop? Rettere sagt jeres lunger. Ej. I skal nu stå face off mod hinanden. Hvem kan puste den første ballon op og springe den? Springe den? Bed hjælp! Kun er at puste den op. Vinderen får 500 kroner. Start! Hvor er du dårlig, mor? Det er noget galt! Hvor er du dårlig, mor? Det skal du have med. 10.000! Ja.
Nu går vi lidt personligt til værks, fordi at nu skal I nemlig besvare nogle personlige spørgsmål om hosten selvfølgelig. Om hvad? Hosten? Det betyder mig. Nå, om magtmønster. Det handler om, hvem der kan svare hurtigst, så I får nu en... Oh my god. Så I får nu en lyd. Pip. Blop. Okay. Hvert spørgsmål er 50 kroner værd. Hvornår har jeg fødselsdag? Pip. Mor. Den 8. februar. Yes. Ding. Hvor meget kan jeg bænkpresse ned i fitness? Blop. 140. Bare vand den der. Var det rigtigt? Ja. Yes. Hvad er min yndlings alkoholiske drik? Blop. Ja, øl jo, ikke også blank? Ja, det er rigtigt. Ej, hvor er det irriterende. Den ejer, hun blev født, ikke også? Der kaldte hende selvfølgelig Naja, men jeg kaldte hende noget andet, et meget mærkeligt navn. Hvad var det? Pip. Mathilde. Ja. Woo! Hvor mange knogler har jeg brækket? Blop. Pip. Nul. Ja, det er også rigtigt. Sådan, hvad havde det her lukket lige regnet, hvad var? Hvad er min jord? Pip. Blop. Mor. Ah, det var for sent, mor. Blop. Pizza. Nej, ja, var det for sent? Det var bare for langsomt, den det. Hvor mange tatoveringer har jeg? Blop. Ja. 5, 6. Nej. Hun har 7. Nej. 8. 5. Nej. Blop 10. Nej. 3. Nej. Nej, ikke kun 3. 12. Ja. Yes! Ej. Er jeg typen, der har over eller under 25.000 billeder af min kamerarulle? Pip. Over. Ja. Sådan, mand. Hvad er det, jeg har placeret foran jer? En stol. Ja. Yes. Nu har jeg en 250. Nej. Nå. Det er jo en afgørende runde, så ingen grund til, at det ikke skal afslutte med en stol. Nej. Kender du det, hvor Minecraft er din bedste ven? Men jeg er nu mere til bøf. Gå væk din. Gå! Du snyder! Jeg snyder. Jo, du gør. Overhovedet ikke. Vi er nu færdige. Og mor, du har fået 1900 kroner. Far, 1650 kroner. Når taberen taber. Hvad så? Så får vinderen alt. Nej! Hvilket bringer mig op på 3.550 kroner. Ej, hvor er det lige. Hvor? Det sagde jeg i starten af videoen også. Nu er det på tide, at mor hun får lov til at brænde min kort af. Og mor, ja. Jeg har hørt ude i byen, at du allerede ved, hvad du skal have, så det er så nemt. Jeg har altid sagt, en dag, hvor jeg har rigtig mange penge, så vil jeg simpelthen købe et Dyson glattejern. Oh. Virkelig et kvalitets glattejern. Pjat. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig, Max. Det gættede jeg også på. Ja, se. Ja. 3.390 kroner for et glattejern. Ja, det er også vildt. Klar over, man kunne få for det her til pizza, min pizzaovn. Tilføj til kur. Ja, tak. Jeg stod og fået vand ned over hovedet, og ved hvad? Og hvad fik jeg ud? Altså, jeg synes, det er en mærkelig regel, den der. Nu har du købt, mor. Tak, Max. Jeg vil gerne være med i din video en anden gang. Nej. Tak, fordi I så den her video. Det var det. Tak for ingenting, siger jeg bare. Mor. Ej. Wow. I silkepapir og det hele. Ej, hvor er det pænt. Godt, jeg brugte næsten 4.000 på det. Det siger jeg godt nok også. Ej, hvor er det pænt, Max. Jeg er så glad.